Når det fryser, som det gør for tiden, og vandet bliver til is, som vi kan se herude bag os, så er der mange, der fristes af den sjældne mulighed for at gå på vandet. Men det kan altså være livsfarligt at begive sig ud på isen, og det var lige præcis det, som 2 drenge fra København oplevede i går. Men heldigvis så var Jesper der. Jesper T. Christensen, velkommen til dig. Tak. Jesper, i går der var du ude for at fotografere fugle ved Utterslev Mose i København. Og lige pludselig så får du øje på noget i din optik, som ikke er en fugl. Hvad er det, du ser? Ja, altså, vi er flere end vi var 2 fotografer, og det er faktisk de andre, der får øje på, at der foregår et eller andet. Og jeg er travlt optaget af at fotografere en lidt sjælden fugl. Ja. Og så råber de, og så tænker jeg, okay, han må råbe, fordi at der er en fugl, så jeg tager min store linse og stativet, og så går jeg over, og så sætter jeg det ned, og så retter jeg det ud der, hvor han ligesom peger. Ja. Og så kommer der et billede, altså så er der 2 drenge, der er faldet i vandet fra isen, 200 meter ude, og der står 4 drenge op på isen, og ved ikke, hvad de skal gøre. Hvad tænker du så, da du ser de her 2 drenge i vandet, og 4 drenge, der står og kigger på, og ikke aner deres levende råd? Den ene er bag ved den anden, og prøver ligesom at skubbe ham op, mens den anden han prøver at komme op på isen. Og der står jeg og kigger meget kort, og så trykker jeg lige et sekund. Der når kameraet at tage 4 billeder. Og så følger jeg så lige, hvordan det vil forløbe, men så giver de op. Og så er der bare de 2 hoveder. Du ser dem bare som sådan nogle små sorte. Så der ligger de nede i vandet? Ja, og der kan jeg se, okay, nu er de givet op. De har prøvet, og nu er det spørgsmål om sekunder. Hvad gør du så? Jeg tager og løber op til bilen for at få noget udstyr. Jeg plejer at have sådan noget her liggende. Ja, du har jo alt muligt isudstyr med, som du desværre ikke havde i bilen i går. Nej, det havde jeg ikke. Men du havde sådan nogle pinde her. Ja. Ja, vandrestave er det. Ja. Ja, dem tog du med dig. Ja. Ja. Og hvad et brugte du tæppe. dem til? Ja, altså for det første så er isdutten, sådan nogle duber, det er det, man skal standard med. Ja. Hvis man falder i, så kan man trække sig selv op med dem. Og der er sådan en spids. Men dem havde du jo ikke, Den Jesper. havde jeg ikke, men der er en spids så på du den her. Den her så hvis jeg røg i vandet, så kunne jeg bruge den som værktøj. Så man går ikke ud for at drukne, man går ud for at løse situationen. Man går ikke ud for at lave den værre. Men tænkte du så, at du kunne hale dem op med den her pind, eller hvordan gjorde du? Ja. Ja. Og at det på en eller anden måde, vi kunne ligge på dem, og vi kunne forskellige ting. Hvordan foregik det så, da du kom ud til drengene der? Hvad skete der så? Vi skulle igennem 200 meter rørskov, men jeg, altså som fugleinteresseret, så er jeg bekendt med, hvordan man kommer igennem sådan noget der. Så jeg holdt en kurs igennem det der, så vi kom så hurtigt så ud, fordi det var nede på sekunder. Ja. Og vi kom ud på isen, hvor de andre drenge var, og så tog jeg og sagde, at nu skulle de gå ind i rørene, fordi vi ville ikke have seksdobbelt problem. Nej. Og jeg var sammen med en, der hedder Rasmus, og vi havde, altså det klikkede bare, vi har samme kamera og mærker, jeg ved ikke, det klikkede bare. Hvad sagde drengene så, da I kom derud? Fordi så må de have haft en fornemmelse af, at I måske kunne hjælpe dem. Ja, de sagde bare hjælp. Ja. Kan I ikke hjælpe? Ja. Det var det eneste, de sagde. Ja. Og de var fuldstændig i chok. Altså, men hvordan fik I dem op? Ved at lægge os på maven, og så kravlede Rasmus forrest ud, og jeg fulgte efter. Og han havde så 2 stiksene, og jeg havde de 2 andre. Så hvis at der opstår den situation, at han ryger i, så må jeg få ham op først, og så må vi fortsætte rednings. Og så kunne I langsomt hive dem i land, de 2 drenge? Ja, først så tager han fat i den ene og prøver at få ham op forlæns. Og så kan jeg se, at han ikke kender den der teknik med, at man ikke må hive folk op på den måde, fordi at vinklen bliver forkert. Men det kan ikke rigtig lade sig gøre. Og så brækker isen, og så falder de igen? Ja, præcis. Så man haler dem op langs ryggen i virkeligheden? Ja, de skal vendes om, og så kan de nemlig lave sådan ligesom med svømmetag, eller med at have benene op i overfladen og hjælpe til. Ja. Og de kan gøre sådan der med armene, hvis de har energi. Men han var stort set livløs, ham her, altså af chokket. Ja, det er klart. Men Rasmus skiftede over til at tage den anden først, som lå og sagde, jeg kan ikke mere. Og så fik I ham op? Så kom han op, det var godt. Rasmus kravlede lidt tilbage, og så kunne jeg tage ham over og slippe ham ind. Og så kom Falk heldigvis og hentede dem i ambulance, og så var der nogen, der tog hånd om dem der. Ja, sagen var lidt længere, fordi at der var en til i vandet jo.
Ja, selvfølgelig. Jeg troede, vi var der, hvor vi havde fået nummer 2 op også. Nej. Fordi at Rasmus havde erfaret, at isen var flækket under ham. Så den var ikke ret tyk. Nej. Så vi måtte opgive og få dem op der, og så løb jeg tilbage på isen og ind i siven et lille stykke hen, og så kunne jeg skubbe med sådan en stik her. Der kunne jeg skubbe en isflage væk, og så kunne han komme ind, og så kunne jeg lige få fat i ham ud fra isen. Jesper, hvor var det godt, at I to, du og Rasmus, var der i går. Altså, hvor var det dog heldigt. Og så, nu var jeg i gang med at spole for langt frem, men der kom altså en ambulance og tog sig af de 2 drenge, og der er styr på dem i dag, takket være jer. Hvor er det godt. Modigt, det må jeg nok sige. Tak fordi du vidste så meget om det, og kunne forklare os, hvad man også gør i en sådan situation.